Velkommen til The Imperial Palace, som er Beijings palads. Hej Anne. Hej. Det er sindssygt varmt. Solen skinner ned fra en faktisk næsten, hvad skal vi kalde den, både smogfri og skyfri himmel. Ja, den er i hvert fald blå. Jeg tror, det er første gang, vi har set blå himmel her i Beijing. Det er virkelig sådan grumset og tåget hele tiden. Alt det smog der, jeg har aldrig i mit liv set noget lignende. Det er sindssygt. Men det her, det er så den første af mange pladser inde for paladset. Har du sagt, at vi er på vej ind i den forbudte by? Nej, det er vi nu. Og det er hermed sagt. Vi er på vej ind i den forbudte by. Prøv at se det her. Det er også flot. Der er fisk. Og der er selvfølgelig også en milliard kinesere. Oh, no thank you. No thank you. Der fik vi lige tilbudt en turguide, men Anna og mig har ikke tid. Jeg har også marker. Jeg ved alt. Ja. Jeg ved ikke noget. Det er flot. Det er lidt svært at fange, hvor stort det her sted er. Men det er kæmpestort. Cirka hele DFL's område. Ja. På den her plads her. Ja, det er jo meget galt. Nå. Og for jer, der ikke er fra DFL, så må vi sige, lad os sige, Rådhuspladsen gange 3. 4.